Prøv lige at se et fantastisk naturlandskab med bare små 5 km kørsel vest for Frederikshavn. Og herude midt i det smukke snelandskab, der ligger Kragkevej 21, som er en helt fantastisk landunder med rigtig mange muligheder. Prøv lige at tage med ned og se nærmere. På den 1,6 hektar store ejendom, vi står på, der er et super velholdt stuehus, og ikke mindst nogle helt fantastiske udhusbygninger, som en af dem blandt andet indeholder en super fin gildesal. Den går vi ind og ser nærmere på nu. Skal der fest, så er der så også mulighed for det. De nuværende sælgere, de har indrettet en del af udhuset til den her helt fantastiske gildesal, hvor der er plads til over 60 mennesker. Oven i købe med eget køkken og eget toilet ude bagved. Drømmer I om at skal på landet, men stadigvæk bo bynært, så er jeg sikker på, at Kragkevej 21 er en oplagt mulighed. Ring endelig og bestil en fremvisning 98 42 67 00.